os sammen, og velkommen til en episode mere af Geetal. Vi skal have med en controller her, og så skal vi køre hen til den næste mission. Hvem er vi lige nu? En server. Men vi skal køre hen til den næste mission. Jeg håber, jeg kan starte den som server. Det er en af de ting, jeg hader virkelig med GTA. Det er, at man ikke kan se, hvad for en mission, som hører til hvad for en person. Eller kan man det? Kan man egentlig det? Er det bare mig, der er dum? Ja, det kan man ikke. Kan man? Jeg synes ikke, det står nogen steder. Så det er sådan lidt irriterende, men jeg prøver mig bare frem og håber på, at at du vælger den rigtige karakter. Nogle gange så kan man godt regne ud, hvis missionen bare hedder Michael, så det er jo lidt let at finde ud af, hvem man skal tage. Men jeg går ud fra, at jeg kan tage den som trøver. Men men vi skal køre her til missionen, og og ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal snakke om de her episoder for her, fordi jeg synes bare, mens jeg kører og sådan noget, så snakker jeg ikke rigtig om så meget andet, som jeg ikke har snakket om. Jeg synes, jeg gentager mig selv ret meget. Ja, du flytter dig lidt også. Så chill. Vi kører herover. Vi kører videre. Men ja, jeg har ikke tænkt mig at installere nogen mods eller noget. Det er bare virkelig noget at spille single player med mods. Kør nu, bil! Så bare der og tænker, hallo, kør! Jeg er sådan, kør! Tjøhen. Så tjører vi her. Så håber på, at vi snart er henne. Ja, vi håber på, at vi snart er henne. Ja, det er det, jeg vil sige. Før jeg lige kørte ind i en. Okay, er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Drift! Nej, okay, det kan den her bil ikke. Nej, den her bil, den kan ikke drifte. Og jeg kører også egentlig ret mange folk. Jeg er ikke god til at køre, okay? Don't worry. Kom så, drift! Nej, den kan ikke drifte, den her bil. All hope is lost. Nej. Og jeg kan heller ikke køre. Lad os bare tage en anden bil. Men du vil gerne dø. Ja, det er fint. Jeg gider ikke have det der. Skal vi tage en bil? Vi tager en bil. Vi tager den her. Okay, men så gå hjem. Er den her stykker? Nej. Ja, den har det helt fint. Kan han have en potato? Fuck you, potato! Ja, det er jo også en kartoffel. Jeg ved ikke, om det er et kompliment at være en kartoffel. Eller om det er en fornærmelse, eller... Seriøst? Sådan hver gang jeg så endelig prøver at lave et godt drift, så er der sådan en pæl. Hvis ikke, at det gør noget. At det alligevel ikke var et godt drift. Men sådan hver gang det vil lykkes, så er der en pæl. Og hver gang det så ikke lykkes, så er der en anden bil, eller et andet. Okay. Flyt. Ej, nu har jeg pludselig efter mig. Må jeg... Ja. Hvordan? Ah, sådan der. Okay, hvad er med at skulle trippe? Det er helt klart, at det er bare en mask for Michael. Og Frank. Simply fascinating. De kan have den sammen. Nå, men vi vidste, at politiet havde det. Take care, friends. Det var den mission. Det var en lidt kort episode, eller det tog længere. Det tog længere tid at køre herhen, end det tog at gøre missionen. Så vi klarer os lige den næste vej i den her episode. Det nice er, at jeg også lige fandt ud af, i går. Altså, som jeg optager den her kommer først ud i 2016, den her video. Men som jeg optager den her, i går, der fandt jeg ud af, hvordan man batch render i Adobe Premiere. Eller man bruger så ikke Adobe Premiere til det, man bruger Adobe Media Encoder. Men det er virkelig nice. Just to say, I got us some headgear for this masquerade balls up. Okay. Altså det vil sige, at for eksempel, jeg kan have redigeret 3 videoer. Jeg kan da rendere dem i samme projekt. Så for eksempel, jeg redigerer en video.
på. Det er en helt normal video, for eksempel den her episode. Jeg redigerer den. Altså putter intro på, og putter fades og sådan noget, transitions på. Og så trykker jeg selvfølgelig Ctrl S for at gemme mit projekt. Og så kan jeg bare lave en ny sequence, altså højreklik på min mappe ting, og så lave en ny sequence, add item og så sequence. Navngiver den sequence til for eksempel det her episode 30. Så navngiver den næste 31, altså sequencen. Og så kan jeg så putte episode 31 derind. Og så redigere den, og så trykke Ctrl S igen. Hvis nu jeg så bare vil rendere de to episoder, og jeg selvfølgelig så også lige skal et eller andet sted hen, så kan jeg sætte dem begge to til at rendere samtidig. Hvilket man så bare kan tage det projekt, hvor begge sequences ligger i, og så bare åbne Adobe Meet Encoder, hvilket du kan cracke med uTorrent, hvilket jeg har gjort. Du kan bare søge på Adobe Meet Encoder CC uTorrent for Windows. Det var det, jeg søgte på. Og så crackede det med uTorrent, og så kan du simpelthen bare trykke plus, og så kan du vælge dit projekt, finde der hvor dit projekt ligger på din C-drev, og så kan du åbne det, og så kan du vælge, så kan du se begge dine sequences, og så kan du bare vælge dem, og så kan du trykke render. Det er mega smart. Nu jeg kan læse på stol nede i bunden. Men det er mega smart, så det vil sige, at jeg for eksempel, mens jeg er FK, for eksempel på et tidspunkt optog 9 episoder af Ostecraft på en dag. Og der kan jeg bare for eksempel, det redigerede jeg mens jeg var i skole, og renderede dem mens jeg var i skole. Der kunne jeg bare have redigeret dem alle sammen og sat dem til at rendere mens jeg var i skole, og så ville de først rendere den ene, så rendere den næste, rendere den næste, rendere den næste. Nå, hvad var det, jeg skulle købe? Kunne du fortælle mig det? Jeg prøver at gå ud og så gå ind igen. Hvad var det, jeg skulle købe herinde? Vil du fortælle mig, hvad jeg skal købe? Nej. Nej. Nej, okay. Hvad skal jeg købe? Køb en sniper? Ja, det skal jeg sikkert. Det ved jeg ikke. Hvad skal jeg købe? Be good. Jeg prøver at sige brief. Mission. Buy 3 boiler suits. Okay. Boiler. Hvad fanden er et boiler suit? Det er sådan nogle... Sådan her. Okay. Det er sådan her. Så Trevor han skal sikkert have den her. Og Michael han skal have... Den her. Og Franklin han skal... Nej, det var Frank. Nå. Michael han skal have... Ja, han skal bare den her. Nej, det er der har... Har været redet. Så skal han have... Den her. Sådan. Der er der lille gun. Er det ikke det, lige har gjort? Nå, det er bare farven af. Fuck. Is there something in particular you're looking for? Det troede jeg, men nu har jeg bare lige... Leave ammunition. Getting away the whole damn TV is fucking garbage. Boiler suits can come off the shopping list. Okay, that's everything. Come back to the lot and I'll talk you through the plan. When we get the stuff, okay. Steve says we gotta take it to Devin Weston, the guy we met at that interrogation. It's a big investor or something. Mm. Anyway, that don't matter. I'll handle the drop-off. Okay. Okay, men det var så det. Så... Det er jo meget korte episoder, det her. I må hænge på til næste episode, hvor vi skal klare det her heist. Ting. Går jeg så ud fra, at det er det, vi skal i næste episode. Så i hvert fald håber jeg nu, at den video, please like, comment, subscribe, husk at spørge det til mormor, for det må blive connectet noget, så spørger det der shit. Peace.